feel it in the sunrise, even in the nighttime. Hej alle sammen. Nu er vi nået til torsdag, og vi skal til Middelfart nu. Nintendo og Christine, hun er dernede. Hun fletter lige. Så, og Nintendo, han er mega klar til at glo på den der meget farlige bane. Ja. Fine.